Sammen i dag skal vi spille fodbold frispark. Jeg starter, okay? Nice! Din tur. Nej, jeg har ikke. Hvad sagde du? Der står 0-0. Okay. Står stadig 0. Nej, hvor er du skyder bare uendelig? Jeg er målmand hele tiden. Ikke fucking score. Du har ikke engang scoret endnu. Du har ikke scoret. Okay, vi to. 1-0. Nej, ved du hvad? 1-1 på grund af jeg redder. Jeg får et rødt mærke. Ja. Og hver gang du rammer i, får du et point, okay? Jo, jeg redde den med et hop. Jo, den der med hop, ikke det der. Nej, så har du heller 2. Jo, 3. Du rammer mig her. Kunne du ikke huske? Du rammer mig. Den skulle lige tage ramme i mål, men jeg har gjort det. Hvad? 0-0. Okay, 0-0. Når jeg scorer, så får jeg 2. Du redder dem i snart 2. Og så får du ikke et halvt. Fint. Står stadig 0-0. Ja, så får du 2 point, hvis du rammer i. Okay? Der står stadig 0-0. Stadig 0-0. Men Ahmed kommer. Hey Lara! Hvor er Ahmed? Hvor? Ja. Jeg filmer stadig. Kom nu. Men altså, jeg skal køre på den. Jeg skal. Okay, kan du være målmand? Imens du sidder på den der.